Vi vil nu fortælle lidt om vækst. Vi starter med lineær vækst med et bevis. Så tager vi eksponentiel vækst, også med et bevis. Så går vi igennem potensvækst, og til sidst sammenligner vi med en rapport, vi har lavet. Ja, vi starter så med den lineære funktion, med en forskrift f af x er lig a gange x plus b. A er hældningskoefficienten, som vi ser her. Man kan så se, at hver gang den går 1 ud, så går den a op. B, det er skæringen med y-aksen. Vi starter med at afsætte et vilkårligt punkt. x0, f af x0. Hvis x0 vokser med 1, vil f af x0 vokse med a. Hvis x0 vokser med delta x, vil f af x0 vokse med a gange delta x. Nu vil vi komme med et bevis for dette. Ja, vi vil nu bevise, at hvis x vokser med delta x, så vil f af x0 vokse eller aftage med a gange delta x. Først så kan vi se, at vi har forskriften heroppe, hvor der er indtegnet x0. Så vokser den med delta x på begge sider. Og det her kan vi så reducere ved at gange ind i parentesen, så det bliver det hernede. Og da vi ved, at ax0 plus b er lig med f af x0, så kan dette erstattes med f af x, og dermed har vi bevist, at hvis x vokser med delta x, så vil f af x0 vokse eller aftage med a gange delta x. Og så er det en eksponentiel funktion. F af x er lig b gange a i x. A, det er fremskrivningsfaktoren. Det vil sige, at når x0 vokser med 1, så ganges f af x0 med a. Når x0 vokser med delta x, ganges f af x med x i delta x'ene. Så når f af x vokser med delta x, så vil f af x0 vokse med a opløftet i delta x. Og her kommer et bevis på eksponentielle funktioner. Ja, så vil vi her bevise, at når x0 vokser med delta x, så vil f af x0 vokse eller aftage med a i delta x. Vi starter med forskriften, som vi kan se her, og så føres beviset nogenlunde som ved en lineær vækst, hvor der adderes med delta x på begge sider. Og her, for at omskrive dette, så bruger vi en potensregneregel, hvor vi deler a op i 2 for a i x0 og a i delta x. Og da vi ved, at b gange a i x0, det også er f af x0, så kan dette sættes ind på dennes plads. Og vi ender med det hernede, hvilket beviser, at f af x0 vil vokse med a i delta x, hvis x vokser med delta x. Og nu er det en potensfunktion. F af x er lig b gange x i a'ene. Hvis x0 bliver ganget med en konstant, bliver f af x0 ganget med k i a'ene. Vi blev også bedt om at inddrage en rapport, og i første G, der lavede vi en rapport om vækst, hvor vi gennemgik beviset for lineær eksponentiel vækst, ligesom vi har gjort tidligere. Og desuden skulle vi regne nogle opgaver, og i lineær vækst, der lavede vi en opgave omkring en taxometer, hvor man ud fra funktionsforskriften f af x er lig ax plus b, kunne finde ud af, hvor meget det kostede at køre i taxa. Hvor at f af x selvfølgelig blev på taxaprisen, og a var prisen per kilometer, x var antal kilometer, man havde kørt, og b var startprisen. Så på den måde kan man bruge lineær vækst til sådan noget. Eksponentiel vækst, det kan man fx bruge til at se, hvor hurtigt ens penge vokser i banken, hvor man jo så har funktionsforskriften f af x er lig b gange a i x'ene, hvor funktionen er x, så bliver de penge, der er i banken til tiden x. Og b, det er så det beløb, man starter med at sætte ind, og x vil være den rente, du har. Potensvækst, der har lavet vi en opgave omkring faldtid, altså hvor hurtigt noget falder, og det har jo så forskriften f af x er lig b gange a i x'ene.